Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Bilby. Her er vi færdig en utrolig flot og elegant sandal, lavet i sort ruskin. Og så har den her fine, lige stilethæle. Plateauen og forfoden, så den virker faktisk ikke så høj for foden, som den ser ud. Det er det samme, som lige skærer sig et stykke her af hælen. Den er også dejlig blød herinde i forfoden, og har et rigtig godt hold på foden, da den har remme hen over forfoden, op omkring bristen og omkring hælen. Alt er lavet i skind, indvendig glat skind, udvendig ruskind, og så har den også en sål, så den kan danse. Det er en god idé lige at imprænere den inden brug, og så ellers give den sort ruskindsopfrisker, som bliver ved med at være flot sort hele tiden. Kan også renses i bunden med kombi cleaner. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.